Omkring lagsituationen i Ølgå vil jeg gerne sige, at fra regionens side har vi tilbudt lægerne at løse huslejekonflikten. Vi har tilbudt lægerne at komme i dialog med dem. Vi har skrevet til dem, vi har mailet til dem, vi har ringet til dem. Vi har ikke fået nogen som helst tilbage mellem de sidste stykke tid, og vi ved ikke, hvordan vi skal komme videre, hvis ikke de vil åbne op for at tage en snak med os og vende tilbage på de henvendelser. Det er jo håbløst for os i regionen at forhandle med nogen, der kun melder ud til pressen, og man ikke melder ud til den samarbejdspartner, de har. Så hvis ikke lægerne vil en dialog, så bliver vi jo nødt til og acceptere de opsigelser, de har sendt, og så må vi jo finde en anden løsning. Men det skulle helst ikke ende der. Vi skulle meget gerne få løst den konflikt her. Men problemet er altså, at vi kan ikke løse en konflikt, hvis den ene part konsekvent nægter at snakke med os.